Velkommen til Designerhandelshuset. Hos Designerhandelshuset, der laver vi metalfigurer, og vi laver rigtig mange af dem. Vi laver omkring 15-20 nye designs om året, og vi har simpelthen så mange gode idéer. Det er vigtigt for os, at der kommer en bevægelse i figurerne, at de bliver fede. And have the movement yeah, in the body. Yeah, the movement in the body, yes. Yes, exactly. Yeah. Det vi er så begejstrede for, det er alle detaljerne. Altså hvis man lægger mærke til her, jamen op på skulderen, der er der et kobberstykke på, der er håndjern, der er de små nøgler, hvor det er, der er svejst stykker på, der er dørlåsen. Altså der er bare de fedeste detaljer, og det er egentlig det, der gør vores metalfigur totalt unikke. Vi kan gøre din metalfigur meget mere personlig. Du kan få dit navn på, du kan få uddannelsen på, og du kan få årstallet på. På den måde, så er det 100% lige til modtageren af metalfiguren. Og det synes vi er ret fedt. Og vi har til alle fag. Det er ikke kun dem til mænd. Vi har også til kvinder. Vi har til de fleste typer. Vi har hobbies. Vi har sport. Vi har det hele. Gå ind og kig. www.designerhandelshuset.dk